Hej. Velkommen til Lavpost TV. Jeg hedder Michael Munkholt. Jeg har lige fået nogle nye omgivelser her. Vi står ude på en, hvad kan man kalde det, en sanitetskirkegård. Rigtig mange lokale vestinstallatører, de har en sanitetskirkegård, hvor man kan finde gamle toiletter stående, som de skal have afhentet eller smidt væk. Jeg har fået lov at låne to toiletter. Et Ifø Carense og et Ifø Aqua. Ifø Carense og Cascade, det var de her toiletter, der står rigtig mange stadigvæk rundt om i de danske badeværelser. Dengang de skulle udskiftes, der udskiftede man til et Ifø Aqua. Og senere hen, så kom Ifø Seeren, den skulle have været herovre, og Ifø Sign og så videre. I min læretid, det er mange år tilbage, det er 15 år tilbage, der lavede jeg rigtig mange, hvor jeg skulle skifte pakninger på sådan nogle Ifø Carense og Cascade. Til sidst i min læretid, der skulle jeg så skifte Ifø Aqua toilettet. Og da jeg blev Svend og kørte som Svend, der gik jeg og udskiftede Aqua til Ifø Seer. Men jeg er overbevist om, at rigtig mange af jer, I har et Ifø Cascade eller Carense stående derhjemme, måske et Ifø Aqua. Og det jeg vil vise jer her i dag, det er, hvad man skifter pakninger på et henholdsvis det ene eller andet toilet. Men lad os starte med det helt gamle model. De pakninger, som der gængs bliver brugt, det er en bundpakning og en tolvpakning. Den store pakning, det er lidt svært at vide, hvad man skal bruge, så måske vil jeg anbefale til at købe en af hver, fordi jeg kan ikke helt forklare, hvad for en af dem, der bliver brugt i hvilket toilet. Men mit bud, inden jeg åbner låget, så vil jeg tro, at den lille, der skal sidde i Aqua'en, og den store i Cascade'en. Jeg har altså set nogle af de ældre toiletter, der har også brugt den lille. Og så er der en tolvpakning. Ja, så er jeg kommet over på et Ifø Aqua. Aqua'en, samme fremgangsmåde, af med cisternelåget. Her er der så ikke nogen bold, man kan få ved, for dengang Ifø de lavede de her cisternelåg, så ville de jo gerne have dem sådan lidt mere rengangsvenlige. Fidusen for at få sådan en cisternelåg her af, det er faktisk, at det er kraven, man skal dreje rundt på, så den er ikke altid så nem. Men lige drejer rundt her, så vil den altså komme lige så stille. Sådan. Og af med låget. Når vi kigger herned i, så har Ifø lavet, i hvert fald til forskel fra Carense, og der har de lavet alt i plastik. Det er faktisk en fordel, vil jeg sige. Jeg tager selvfølgelig udgangspunkt i, at det er en selvfølge, at man lukker for vandet, inden man gør det her, for ellers holder du selvfølgelig for vandet lige i hovedet, hvis man gør det forkert. Har lukket for vandet, så sidder der en lille, kommer vandtilførslen, den kommer ind i ventilen herovre, der sidder svømmeren, ligesom man sidder over på det andet toilet, jeg lige viste. For at få den her af, skal man lige dreje den. Det kan man se den her blå skrue. Og så er den lige til at få ud. På toilettet, når vi har bundpakningen, vi skal have skiftet til den lille pakning her. Den sidder hen nede i bunden, ligesom på det andet toilet. Og hvis I ser herovre, hvor flyderen er, så herinde, der sidder tolvpakningen, den sidder herinde inde i den her cylinder. Men vi starter lige med bundpakningen. Det kan godt se lidt voldsomt ud, men det er altså faktisk meningen. Sætter lige sin skruetrækker på her. Og så får den lige et lille dask her på. Klik. Jeg kan lige prøve at kigge herned igen. Nu er den her ligesom den er knækket. Det er den ikke. Men så er den lige til at tage her og løfte op. Og her kan vi se, at her sidder den gamle pakning, og det her det er den nye, jeg skal have på. Det er samme fremgangsmåde som på det andet toilet. Væk med kalken. Væk med den gamle pakning. Og på med den nye pakning. Det samme. Sørg for, at den er godt på plads alle stederne. Så kan den komme på bag igen. I kan se hernede ved styret, der sidder der et lille kryds dernede. Det er det, jeg peger på her. Den der. Der skal den her passe ned over. I kan lige se hernede i enden. Der passer den med, at der lige er et kryds her, den skal sidde ind i. Og klik. Det var bundpakningen. Så skal vi have vores stempelpakning. Den sidder her. Der sidder faktisk lige sådan to fløje her, man lige kan tage ved. Dem tager man lige og trykker ned af. Sådan. Og så tager man sin finger hen på bagsiden. Den tager man ind her, og så kan man få stempelpakningen hævet ud her. Så sidder stempelpakningen her. Det er sådan set den, der gør det her ren. Et lille kobolddrik, hvis man ikke har sådan en pakning her. Det man køber, det er hele det sæde her. Der er faktisk et lille trick, man kan tage den her ud. Den kan man lige lige ud her. Sådan.
Sådan. Så tager vi bare lige og vender den her om. Så er det faktisk en ny pakning, der sidder der. Det sælger jeg ikke mange produkter ved, men ikke desto mindre, så er der faktisk en helt ny pakning der. Og den er klar til at komme ind. Og den skal vende sådan her og sættes ind. Og så skubber den på plads. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg skubber den ind her. Og sætter den her op i igen. Klik. Det er næsten ligesom Lego. Og så kan man lige teste den her. Så slutter vi af med at putte vandtilførslen ind i igen. Sådan. I husker at låse den her, så vandet ikke ryger ud. På med vores låg. Åbner for vandet. Se om toilettet det er tæt. Om det stadigvæk løber. Og skru den fast. Sådan. Ja, så har jeg skiftet en pakning. En bundpakning og en stempelpakning og en tolpakning på et IFØ Aqua og et IFØ Carenza. Jeg håber, I kan bruge det, jeg har gjort her, selvom det godt nok er lidt utraditionelt sted, jeg står, og håber, at lyden har gået nogenlunde igennem, der blæser en lille smule her, hvor jeg står. Men håber, I kan bruge det. Jeg hedder Michael Munkholdt. Du har set Lavfrost TV. Tak for i dag.